Hej til Troll, og i dag har jeg en 500 subscriber special clan video information. Det her, det er en kæmpe på Sovereign, men jeg vil ikke snakke særlig meget om gameplayet. Jeg vil skynde mig allerede nu så hurtigt som muligt at komme ind i det her klan noget, så jeg kan få alle med, og alle så kan forstå, hvad der sker. Jeg laver en klan sammen med Sniper, og skynd jer allerede nu og klik på linket og subscribe den. Fordi det hjælper mig, og det hjælper Sniper, og jeg håber selvfølgelig alle sammen, at vi skal gå ind og subscribe, for der kommer gameplays fra mig og Sniper, og forhåbentlig vores members, når vi får recruited et par stykker, og ja. Så gå ind og klik på linket, hvis det her er på Snipers kanal, så klik på linket, hvis det er på min, så klik på linket, og hvis det er på Variety Clans kanal, så vær sød og subscribe, og ja, så det vil være rigtig, rigtig godt allerede til at starte med. Det bliver sådan til at starte med i hvert fald, at det bliver mig, som kommer til at kommentere til at starte med. Og fordi Sniper er ikke så meget for at kommentere, eller lave kommentere, kommentere. Han kan bedre lige bare spille, og så give gameplaysene til mig, så jeg kan kommentere dem over dem. Så håber jeg selvfølgelig også, der kommer nogle members, som også gerne vil kommentere lidt. Og ja, derfor vil jeg også skynde mig til at starte med at sige, hvordan du kan komme med i klanen, hvis det er det, du gerne vil. I forhold til, at der er rigtig mange i Danmark, som ikke er specielt gode, og der er ikke særlig bredt udvalg af folk, som spiller Call of Duty på en højere plan, ligesom i England og i USA og så videre. Så det du simpelthen skal gøre, det er ikke, du kommer ikke nødvendigvis med, men hvis du gerne vil deltage, så ligegyldigt hvor du ser den her video hen, så skriv, jeg vil gerne være med i klanen i kommentaren, og så kigger vi på din kanal og skriver noget til dig, og så kan vi finde ud af det sammen, i stedet for at I skal sende nogle clips ind. Men jeg vil sige allerede nu, hvis jeg har et capture device af en art, så vil det være rigtig, rigtig godt. Vi er sådan set ret ligeglade med, om du spiller PlayStation, PS3 eller Xbox eller PS4 og så videre. Vi skal gerne have bare nogle gameplays for en klan. Men jeg vil sige, at det bliver nok sådan, at jeg får en PS4 snart. Og så bliver jeg sådan, at jeg nok spiller med dem, som har PlayStation 4. Og Sniper, han har stadig en PlayStation 3, så hvis I stadig spiller PlayStation 3, det bliver nok med ham. Vi har desværre ikke nogen Xbox. Frederik har det også til PC, altså Sniper, det kan også være, at I kan spille med ham der. Så ja, bare skriv, jeg deltager i kommentaren, og så er jeg allerede med. Så ja, jeg håber selvfølgelig, at jeg får en masse kommentarer at se, og ja, det vil være rigtig dejligt, hvis I gad at lægge sådan en lille kommentar, så vi kan få et bredt udvalg, jeg kan sige medlemmer, i stedet for kun en person, eller et par personer. Det vil være lidt kedeligt. Og ja, vi mangler selvfølgelig også en banner og noget logo, det som du ved ikke er lige så vigtigt, men det er da meget godt, at engelsk kanal ser flot ud. Så hvis I kan finde ud af det, så skriv til mig, eller prøv at lave noget og send det til mig, selvfølgelig i det rigtige format. Og så vil jeg selvfølgelig sige, om det er godt nok, om det kan komme på og så videre. Det kan godt være, at jeg kan give et shoutout eller noget, men vi taler ikke nogen penge. Det sker bare ikke. Og så ja, sidste ting. Hvis I vil, så kan I joine på Call of Duty appen. Så hent ned fra App Store, og så søg Variety Clan, så kommer vores clan op. Og så kan I bare trykke Apply to Clan, og så kan jeg se, om der er nogen, der vil være med. Det var det, jeg havde. Så jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen tager godt mod klanen. Skynd jer ind og subscribe på den, og ja, vi ses alle sammen, og arm out, peace. Skynd jer ind og subscribe, og smid en kommentar.